Hej og velkommen til min video her. I dag vil jeg rigtig gerne snakke om, at jeg har boet på et bosted, der har været døgndækket, til at bo på et bosted, hvor med pædagoger fra klokken 7 om morgenen til klokken 21 om aftenen i hverdagene, og i weekenderne der er det fra klokken 10 til 21. Og det betyder rigtig meget for mig, at på det gamle bosted, der skulle jeg jo dele badeværelse med 2 drenge. Det gad jeg simpelthen ikke. Der blev jeg godt nok træt af det til sidst. De hjælper mig rigtig meget her, hvor jeg bor. Eller de støtter mig igennem, at jeg for eksempel ikke må ringe til dem i mine arbejdstider, og sådan generelt bare ringe til dem. Kun hvis det er noget nødvendigt, eller noget vigtigt, eller hvad man kalder det. Og det betyder rigtig meget for mig, og det er jeg meget glad for. Og det betyder også rigtig meget for mig. Og de støtter mig, og jeg er blevet meget, meget tryg ved personalet. Jeg har fået 2 mega skønne kontaktpersoner, som der virkelig er der for mig, og støtter mig i de ting, jeg har det svært ved. Håber, at I kunne lide videoen, og hvis jeg skulle lave en, så må I rigtig gerne skrive ned i kommentaren, hvad jeg skal lave næste gang. Og så må du gerne abonnere, kommentere og like den her video. God aften.